Okay. Vi tager væk til sådan overhovedet. De gælder forkert. Ja. Nej. Vi tager forfra, helt forfra. Okay. Thank you, Lord. Okay. Det er tur. Vi, det er jeres tur derovre. Vi snyder. Nu skal jeg... Hvad er I gang i? Prøv at dreje. Nej, det er konkurrencen, så det er lige meget. I skal bare holde konkurrencen. Er vi klar? Ja. Godt. I starter over jer her. Vores tur. Kan I så? Det var ikke mig. Du var ham. Ja. Nej, det er derfor. Hvor talte Gud til Moses med en stemme, der lød som torden? Det er de lette spørgsmål. Det er stille. Du gætter. Hvorfor? Ja, Tina bliver. Hør det? Eller Jo. Ah. Det næste. Hvordan så sten møde, som var foran Jesu grav? Rund. Stor og rund. Ja, det var stor rundt. Godt. Derovre. Hvem gennemgik en operation, mens han lå og sov? Den er let. Hvad? Yes. Ja. Øj. Det var svært her, ikke? Hvad hed manden, der så fik til opgave at bygge en stor båd? No. Ja. Det var ikke muligt. Han sagde muligt. Han gætter forkert. Han sagde noget i hvert fald. Og sidst. Hvilken straf fik Adam og Eva efter de har spist frugten af kundskaben? Ej, kom on. Ej. Hvad hedder det? Hvordan siger man dem? Det var sagt til at bøge, og så blev de smidt ud af paradis i have. Hvad er det så? De blev smidt ud af ens have. Yes. Og hvad hed haven, som Adam og Eva boede i? Ja. Ej, det er ikke roligt. Han vil bare give os stå ham der. Hvad sagde Jesus i siden med, da han hang på korset? Det var sådan et spyd. En lanse. Ja. En roser. Lensen var ikke optaget. Hvilket arbejde havde disciplen Matthæus? Han var skatteoptaget. Ja. Og hvad hed båden Noah byggede? Arken. Ej, det er jo snød. Hvad? Kunne vi droppe din Noah? Ja, jeg tror vi står til det. Nej, ikke desværre. Højden væk. Nej. Okay. Nej, den første. Den første. Nej, det er jeg nu. Ja, nu. Hvorfor blev Kain vred på Abel? Nej, det er jo ikke Det var fordi, at Abel, at han blev jaloux på ham, på grund af hans offer. Det var Gud tog offer til sig, men han tog ikke. Og de forklarede. Så derovre. Hvem blev i syg bedt over at bede for Saulus fra Tarsus? Okay. Ja, du kan ikke huske bedre. Kom. Men det ved jeg. Come on. Og vi skal 5. Nej, han her. Jeg kan godt 3, 2, 1. Nej! Nej, stå ind. Good! Okay. Ja, Kom vi kommer til her derovre. Lav, før var selvfølgelig Ananias. Nå ja, selvfølgelig. Esther var dronning, hvem var kongen? One night with the king, come on, yo. 4, 3, det var kontinentet. Okay. Okay. Igen. Ja, men vi går over til Mathias Vadham. Vi går tilbage til Noah. Hvor stor skulle Noah bygge arken? Vi kan have svar i alen. Seriøst, er det et spørgsmål? Det var for mig. Come on. Okay. Det var...
Altså, jeg har ikke målet. Ding, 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 ding. Og så prøv at se, om vi kan matche den her igen. Det er matchen, ikke også? Ding. 60 gange 1000 gange. Kender du svar, Maria? Au! Okay. Tryk på dem herovre. Jeg trykker bare på et eller andet. Han har fået. Okay, vi går herover. Hvad omhandler de 4 første evangelier hovedsageligt? Kom så. De 4 første om... De 4 første Jesus frelsen. Jesu liv. Ja. Ej, det var... Hvor vi det? Hvor godkender den? Et skud. Nej, bare en lille lidt. Et halvt skud. Det er kun ham, der skal. Tid stille. Nu skal I have et spørgsmål. Okay, hvem sagde, tal her, din tjener hører? Vi bare ikke lade være lige om lidt. Nice. Ej, det er sådan noget, hvor det var. Og Morten er meget rigtig. Ja, det er mig, der kommer her. Hvem? Men I kan svare. Kom så med det, du kan godt. Det var Daniel. Nej! Au! Samuel! Okay. Jeg kunne faktisk tilbage. Vi skal have til. Ja, I der vel. Og derovre, hvad Det siger er der? snart. Hvorfor ville Jesus ikke ifølge Johannes 7:1 gå omkring i Judæa? Hvad var det, du sagde? Ja. Hvorfor ville han ikke det? Fordi det ikke var jøder. Ja! Det var fordi jøderne var ude efter at dræbe ham. Nå, okay, der var det nemt. Godt svar. Ja, det næste er også lidt. Hvilken dommer i Israel var søn af en prostitueret? Okay. Herode. Hvilken dommer i Israel var søn af en prostitueret? Dommer. Hvor mange dommer i Israel er der? Faktisk her, sådan noget sjovt. Nej, det var ikke en joke. Jeg har slut med det joke. Hey, du ved det, sådan der. Ham med skæg. Ham med fuldskæg. Ham med tøj på. Det er selvfølgelig Jafter. Nå, jeg er selvfølgelig Jafter for et navn. Jeg kommer og hedder Jafter. Okay, I skal fuldføre verset fra Matthæus 19:24, der starter. Det er lettere for en kamel at komme igennem et nåleøje, end for en rig mand at komme ind i Guds rige. Ja. Må vi give dem? Jeg giver dem. Okay. Jeg giver dem stød. Vi er tilbage til jer nu, ja? Kong Nebukadnezar skulle bygge en guldstatue, som alle skulle spille med. Hvor høj og bred var den i alen? Han lukker! Nej, hold op med at tage den! Så 60 af en høj. Yes! Men hvor bred var den? Ja, det går. Nej, det går. Det er kun det første. I alen. Det er alen, den uddøde. Ja, men vi går til jer. Jeg husker så halvt. Ja, fuldfør verset fra salme 39, 34, smag og se at... Det ved jeg. Yes. Den er bare let. Smag og se at... Den er let. Så svar! Jeg ved det. Jeg vil sige, at må så skyde og smag. Jeg vil have lov at skyde. Du må godt skyde som mit fejl. Jeg har ikke. Guds frugt er god. Hvad? Herrens frugt er god. Herrens hvad? Frugt. Kært. Må jeg lov til at svare? At Gud er god. Ja, han er god. Ja, han er god. Han er god. Okay. De fører kun med. Jeg skal med det sved. Hvad står der i Bibelen? Jeg ser, at Gud er god. 35. Jeg kunne citere det. Ja, så halleluja. Nej. Nej, det gør det faktisk. Nej, det er ikke værst. Ja, så er lige skrevet, men det er forkert. Nej, det er for sent. Nej, vi vidste det. Så er Jesus skrevet, eller Jesus faktisk godt. Okay. Hvem sagde... Hvem sagde så her? Ak, Gud herre, jeg er ung, og jeg forstår ikke at tale. Nej, det er slut. Moses. Nej. David. Nej, Jeremias. Moses var ikke ung, han var 80. Han blev født som 80 år. Så er han unge. Okay, hvad hed den fattige mand, som spiste krummer fra den rige spor? Lazarus. Nemlig. Må jeg skyde? Og hvad ville Jakob have i løn for at tjene Laban? Hvad? Hvad ville Jakob have i løn for at tjene Laban? Hans datter. 7 får. Det er et navn. Og en ged. Og en kone. Hvad hed hun?
et eller andet med sæt. Jezebel. Nej, det med jeg. Nej, Zebra. Han vil have den sidste nye. Fokus. Sil. Og jeg kan ikke Med Britney Spears. Skal jeg gætte? Jeg er med på den her. Skal vi skyde? Nej. Gut. Nej. Okay. I må prøve igen. Øjeblik. Det er fordi, de står for tæt. Ja. Vi har givet dig noget. Okay. Hvad hed hun? Hun hed Rakel. Ja,